Jeg er parkeret nede på Vejle Løsbådhavn i dag, fordi jeg egentlig skal starte min tur hernede fra. Det er ret koldt, og der ligger sjap på vejene her, så jeg fryser allerede. Så det skal nok blive fedt. Men min plan er nemlig at køre ud i plantageområdet og kigge lidt på nogle grusveje her. Så I kan se med her, hvad Vejle Ådal har at byde på. Der er godt med is på vejen i dag. Så det er lidt småglat her fra starten af. Men det skal nok gå. km uden for Vejle, ud af Bindebanestien, en nedlagt jernbane. Det er ufattelig smuk natur hele vejen ud her langs Bindebanestien, som er en afmærket rute. Det er absolut et besøg værd. Vinterdag på cyklen